Thomas. 미제 사건 처리반에서 높은 활약을 선보이고 있는 칼 에드룬드. Vores nye sekretær er deroppe. Jeg vil gerne have, at du hilser på hende. Hej. Karl Rose, vores nye sekretær. Velkommen til. 새로운 비서에게는 별 감흥이 없는 칼. 금방 자리를 떠나는데요. Kalmar, 의문의 남성이 찾아왔습니다. har du ikke fået mine breve? Thomas og Marie. Jeg aner ikke, hvad du selv om. Har du slet ikke kigget på min sag? Jeg ser på din sag. Hvad for tid? Hvad hjem så den ud? 그날 밤 한 통의 전화를 받게 되는데 Det er Karl. 찾아온 남성이 숨진 채 발견되었죠. Kendte du ham? Jeg har mødt ham. 죽은 남성에게는 무슨 사연이 있는 걸까요? 영화 미결 처리반 큐 도살자들입니다. Thomas og Marie Jørgensen. Tvillinger. Henning Jørgensen. Dolket ihjel. Marie blev voldtaget først. En lokal dreng, Bjarne Tøgesen, han tilstod det hele. Han meldte sig selv. Så hvorfor den her sag, Karl? Hvordan vil du selv have det, hvis det var dine børn? Han ville have mig til at kigge på sagen, når jeg fik ham smidt ud. Har vi overhovedet noget at starte på? Fik 5 år ud efter 3 for dobbeltdrab og voldtægt. Så var hans forsvarsadvokat Ben Krum. Han er Danmarks dyreste forsvarsadvokat. Jeg gør. 때는 20년 전 외로워 보이는 한 소녀가 등장합니다. Dit liv er klart lidt trætten til. Prøv at se, hvor sød han ser ud. Jamen, altså, prøv at forestille dig at være dit livs kæreste. Hvor skal vi hen? Så langt væk fra det her lortested som muligt. Hey Bjarne! Hvad er det der? 학교에서 인기가 많은 디틀레브와 금세 친해진 소녀. 위험한 행동들도 서슴없이 하게 되죠. Skal Kim ikke ryge for? Så hold dig væk fra min dame, ikke? Bjarne Thyrsen. Jeg har nogle spørgsmål om Marie og Thomas Jørgensen. Jeg var 16, og jeg har taget min straf. Altså, hvad fanden vil du have, jeg skal sige? Hvordan fik du fat i Ben Krum? Men din far havde lige mistet sit arbejde året forinden, og din mor hun var hjemmegående. Forældre tog et lån i deres hus, og det betalte jeg ikke på til den dag, de døde. En Maserati, mand. Hvor får du penge fra? Aktiehandel. Ja, alting stemmer. Hvad med startkapitalen? 칼과 아사드가 허탕을 치고 있는 사이 그들의 비서 로제가 사건을 정리하고 있었는데요. Anonym nødopkald. Kirsten. 마리와 토마스가 살해되고 1시간 후 익명의 제보 전화가 있었다는 중요한 단서를 찾아내죠. Ved du så også, hvem Kirsten er? Kirsten Marie Lassen, det er fra Griftenholm Kostskole. Find ud af, hvem hun er. Og nu hvis hun er død. Er der en forskel? 디틀레브는 알바그를 통해 텔마와 프랑크의 불륜 현장을 잡아내죠. Politiet er lige hvad? Godt, du ringer. Var det en god aften, I havde lørdags? Ja, Der er Rikke. det var godt at se hende. Smukke til. 뒷조사한다는 것도 모르고 거짓말 치는 텔마. 디틀레브는 디볼에게 불륜남을 처리하자고 부릅니다. Henning Jørgensen begik selvmord i går. Bjarne ringede. Politiet er ved at stille nogle spørgsmål. Skal du være med lyseren? Er det ham? Det er ham. 로사가 찾은 단서를 확인하기 위해 테이프를 들어보는 칼. Alarmcentralen. De er jo bare små forkommende englebørn. Sorte skår fra oliehandlen dryppede i deres øjne. Undskyld, hvem taler nu? De er døde. De er begge to døde. Han skal søn og røve har flanket på ham. Undskyld, hvem taler nu? Kirsten. Jeg prøver at finde hende. Kirsten Larsen. Men hun er væk. Hvad mener du med væk? Endnu en forsvundet, Karl. Og det eneste familie, vi kan finde, det er en stedmor. Hun har ikke set Kirsten i 20 år. Hjælp mig, vil ikke nok hjælpe mig. Har du lyst til at lege med børn, eller? Du skal jo spise nogle mennesker. Hej, Kim, vi skal der. Kan jeg hjælpe dig med noget? Du skal ikke røre mig. 크리스틴의 행적을 찾기 위해 새엄마를 찾아간 칼과 아사드. Kender du ham her? Nej, hun fortalte mig aldrig noget. Fysiklæreren, men det var det skolen, der ringede til mig. Fysiklærer. Ja, ham der voldtog hende. Claus. Hvad sker der? Kirsten Marie Lassen. Må jeg komme med? Er det Kirsten, ikke? Hvorfor er du ikke på det værste? Må jeg låne håndklæde? 다짜고짜 들어와서는 선생님을 유혹하는 크리스틴.
Hvor er det ikke en god idé, det her? Jeg sladrer ikke. 되돌릴 수 없는 일을 벌이고 말죠. 거사를 치른 후 소리를 지르는 크리스틴. Så hun er anklaget for voldtægt. Ja, og pludselig så var jeg også anklaget for et andet overgreb. Jeg har en eller anden voldtægt ude i Fensmark skov. Hvordan slap du forsikkelse? Jeg gjorde, som de sagde. Som hvem sagde? Skolen selvfølgelig. Halvdelen af dansk erhvervsliv har gået på Griffenhold. Jeg har ikke råd til den slags skandaler. Og Kirsten trak sin anklage tilbage. Jeg holdt kæft mod en fyring. Snakker man ikke mere om det. Jeg forstår ikke den her sag. 그 시각 사냥 모임에 참여한 디틀레브와 디볼. Lad os komme i gang! Vi skal lige tale lidt sammen. Okay, så går vi 3 sammen. Ja, min kontakt siger, at de har bedt bagmandspolitiet om at grave videre i Bjarnes økonomi. Som Bjarnes tidligere forsvarsadvokat, så er jeg jo temmelig sovset ind her. Hvad sker der, Bent? De leder efter Kirsten Larsen. Den skal lukkes nu, ikke? En gang for alle. Fensmark skov den 15. maj 1994. På en hætte over hovedet og bliver smidt på jorden. Hun hører grin og visken fra mindst 2 personer. En af dem er en pige. De går i skole 6 dage om ugen. Den eneste dag, de har fri. Pause Marie blev myrdet på en søndag. Pigen i skoven. Også en søndag. En mand blev hældt af skidehjælp i 90. Søndag igen den 15. maj. Pigen i skoven blev rådfældet. Kirsten var kærester med Ditlev Pram. Den Ditlev Pram. Hvem er han? Han ejer Nordens største hotelkæde. Jeg har hørt et lille rygte om, at du ligger og fortæller løgnhistorier om, hvem du tror, der har gjort det her mod dig. Det er noget råd fra. Tillykke. Du er lige blevet ansat som konsulent for mit nye PR-bureau. Tækker dig et pænt sekscifret beløb ind på din konto de næste 6 år. Du bør aldrig mere tænke på mig eller tale med. Har vi en aftale? Hej skat. Vi har besøg af politiet. Nej, altså, det er bra. Kendte du Kirsten Marie Larsen? Kimi? Ja tak, hun er ikke en, man lige glemmer. I var kærester. I et par måneder, ja, vi kom sammen. Hvordan var hun? Men Kimi kunne aldrig blive vild nok. Og så fik hun blackouts, og så var hun sygelig jaloux, og så blev hun voldelig, og til sidst så kunne jeg ikke holde det ud. Har du set hende siden dengang? Nej, det har jeg ikke. Jeg håber, jeg kunne hjælpe. Og I skal bare... Hold da op. Ja, det var en af de gode dage. Ja, det er Ben Krum. Præcis. Ulrik Dybøl, som også gik på Griffenhold. Kimi er blevet set for et par uger siden af en gammel klassekammerat. Hvorhen? På Hovedbanegården. Men hun er ven med en prostitueret, der hedder Tine. Vi er ikke de eneste, der leder efter Kimi. En mand med en tatovering på halsen har spurgt efter hende de sidste 2 dage. Den tager jeg. Tine! 알바그에게 쫓긴 키미는 티나 집으로 도망칩니다. 키미의 거처를 알려주고 받은 마약을 투약한 티나. Tina, hvor har du alt det her jump fra? Vi var hjælp, Kim. Kan du huske, hvad jeg hed? I var gamle venner. 그렇게 티나는 죽고 말았습니다. Den fars. Den er let. Jeg elsker dig. Fuck, det er min perfekt. Er det ikke lige meget? Jeg bliver smidt ud af skolen for det her. Vi tænkte, du godt kunne bruge lidt lommepenge. Var nogen, der lader mig gevær på skolen? Eller hvad? Hvis du siger noget til nogen. Er du sikker på, at det er her? For helvede. Okay. Jeg er her for at hjælpe dig. Thomas og Marie prøvede at ringe og fortælle, hvad der var sket. Kan lade mig være. Vi prøver at slå hende ihjel, inden vi finder hende. Kimi Larsen var vidne til dobbeltmord i 1994. Ditlev Pram
Og måske endda hedder Ulrik. Har I fået en kollektiv hjerneblødning? 키미가 소중히 품고 다니던 가방에서 충격적인 것이 발견되는데 미라가 된 아기 시체였죠. Det eneste, du skal nu, det er at holde lav profil, og skal du slette alt, hvad der kan forbinde os to. Hvad er det? Gammel journal for Gentofte sygehus. I juni 94. Jeg har fået 2 advarsler, for jeg dumper i fysik. Tænkte over en måde at få ham væk på, når han var sammen med en elev. 자신의 낙제를 면하기 위해 여자친구 보고 선생님과 자라는 디틀레브. 그렇게 선생님과 잠자리를 갖게 된 것이었죠. Du er så fucking genial. Har vi fundet hende? Ja, den har lige været her, og... Har vi fundet Kimi? Nej, det har vi ikke. Og fosteret? Hvad med fosteret? 16. juni 94. En ung pige kom løbende i en buskadestue med blod over det hele. Ville ikke sige, hvad hun hed, eller hvem der havde slået hende. Men barnet var dødt. Det gjorde det klar til abort. Forsvandt hun igen. Vi skal finde hende. Spurgte om flere mænd til at hjælpe med at lede efter Kimi. Vi vil have liv for afslag. Markus, for helvede. Jeg tror ikke, det er Markus. Du bad om et møde. Det var os. Ja, til venstre. Det er politidirektør, som har gået på samme skole som Ditlev Pram, Ulrik Dybøl. Går på jagt med Ulrik Dybøl. Fiser rundt med den samme fucking slipsenål. Har han selvfølgeligvis inden for den sidste uges tid bedt dig om at holde særlig øje med min afdeling? Ja, han har bedt om at få adgang til jeres filer. Nu er der folk derude, der forsøger at slå vores eneste viden ihjel. Du får 5 vogne, 2 mand i hver. Markus. Karl, jeg kører dig hjem nu. Det er slut. Hvad fanden? Ved jeg godt. 1611, kom ind. 1611. Mistænkt er set i Øbrohallen. Har du noget imod at tage et bad først? Tror du ikke, jeg ved, hvem du er? Nu er færdig. Du skulle Tine ihjel. Kravlede over. Hvem arbejder du for? Ditlev eller Ulrik? Ditlev. Kislev. Tim Alberg, tidligere militær. Er blevet skubbet over altanen. Vidner har hørt en kvinde stemme ude på trapperne. Jeg har noget, jeg skal se. Og så vidt jeg kan se, så er det der... Tal mig. Har vi forbindelse mellem Ditlev og Alberg? Kimi. Kimi! Hey, stop det der. Vi har en, Ditlev. Vi har en. Det betyder, at hun kommer til at fortælle det hele. Du er færdig. Okay. Det er slut. Hvad sker der? Jeg ville smage på dit blod. Og smagen af dit blod drukner min sjæl. Brev, som Kimi har sendt til Ditlev igennem de sidste 20 år. Det er fucking slemt. Hvad sker der så med hende? Fængsel. Psykiatrisk forvaring. Din datter. Var det dit livs? Jeg lover, at jeg får dig ud herfra. Men du bliver nødt til at hjælpe mig. Jeg ved, hvad dit liv og Ulrik har gjort. Men jeg kan ikke bevise det. Ulrik, han samlede på ting. Fra offrene? Ja. Okay. Lover du det? Ja. Vi skal bare ind hos Ulrik. Fucking politimænd, Karl. Jeg har ikke brug for dig. Hvor ringer du selv? Det er godt at have for dig, mand.
hvis det går godt, der til mig. Man har en svaghed. Hvad er det? Mig. Jeg har brug for dig, Ulrik. Hvor vil du mødes? Samme sted som sidst. Jeg kan være der med time. Hvor skal du hen? Jeg mødes med Rikke. Jeg savner dig. Lige måde. Jeg føler mig så langt væk fra ham. Mere end et halvt år siden, vi sidst har. Det er dybet. En af dine sensorer er blevet aktiveret. Nej, det behøver jeg ikke. Det er bare for partneren. Jeg klarer det. Spørg om der er nogle værelser, der er låst af. Kun Ulrik bruger. Ui. Åh. De er ude på kursen. Den er helt gal. Har du ikke sagt det noget før? Jeg vil bare være helt sikker. Jeg er over 4 måneder henne. Vil du mærke? Nej. Den lækre Marie nede fra bageren. Alene hjemme med sin bror i aften. Kom. Hvorfor gør I det her? Må jeg ikke godt først? Hold det for helvede! Per, de er døde. De er begge to døde. Jeg vil aldrig se dig mere! Der skete noget med mine ben. Hvad er dommervagten om en time? Hvor Karl Mørk? Han er ikke mødt ind. De kører ud over en bro, og han drukner sammen med sin makker. Giv mig højt, hvad jeg siger. Lad være. Peter! Læg den riffel. Nu. Det er mig. Jimmy. Stop! Hjælp mig. Jeg gør det her. Vi har dem. Husk, hvad vi talte om. Det er ikke for sent at komme væk. Jeg elsker dig. Prinsesse. 그렇게 20년 전 미제 살인 사건이 해결되면서 영화는 막을 내립니다. 인간은 맹목적인 사랑으로 어디까지 타락할 수 있을까요? 비단 이 영화의 이야기가 마냥 허구적인 것은 아닌 것 같다는 것을 느끼는 요즘입니다.
가장 뜨거웠던 사랑이 가장 차가운 증오로 변하지 않기를 바라며 오늘의 영화 리뷰를 마칩니다.